Hvor er vi så på vej hen nu? Vi er på vej mod Amalienborg. Nok det smukkeste sted i Danmark, vil jeg sige, efter min mening. Det er smukt, fordi det emmer af royalisme, og det emmer af mandlighed. Det er... Helvede, ha? Skål, det bliver skål, André. Skål! Må de have en fantastisk dag. For han er en af vore egne, for han er en af vore egne. En rigtig guttermand, en rigtig guttermand. Øj, Henrik! Dog det. Alligevel. Vil det være så? Rundis konsulat. Han skal leve højt. Hurra! Mathias, hvad er status nu? Status, det er kritisk. Prins Henrik, han er på Fredensborg, hører man. Og vi er lige ankommet til Amalienborg. Du står heller øl af selv. Prins Henriks helt egen rødvin. Jeg kan ikke huske, hvad han er. Stort øjeblik. Jeg kan gøre dig alt med ballon. Yes! Så, det kunne høre, det kan vende. Nej, vi må ikke fejre vores. Graven 5 kroner. Hurra! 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 Hvad er status nu? Status er, at vi ikke må drikke på grund af politiet. Ved du hvad? De kan ikke lide os. De kan ikke lide kongen af Danmark. Det er faktisk godt går. Hurra! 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 Så skal han hjem og holde fest. Og dem, som kommer med som gæst, får dejlig chokolade og kager til. Hvor smiler han, hvor er han glad. Hurra! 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 Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor for med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor. Hurra! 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 Gid Henrik længe leve må, og sine ønsker opfyldt få med dejlig chokolade og kager til. Hurra! Hurra! Skål for 75 gange! Hurra! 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 Ej, det kommer til at langt. Hurra! Ej, men du er så Hurra! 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 Nu er det ikke enige om, hvor langt vi nu. Hurra! 13! Hurra! Hurra! Og så 20! Og så er det lange! Og så lange! Hurra! sjovt meget mere angstring. Så kan man til klippe lidt i det. Det tror jeg, der er det passer rigtig. Det er en cykel, Så jeg skal 75 år. Så er det godt velkommen. Hopdog. Vi har en gave til prinsen. Så bliver der bare åbent. Hej, vi har en gave til André. Må vi aflevere en gave til prinsen? Kom an på, hvad det er. Det er hopdogs. Det er hunde til hans hopdog hundekig. Ja, men jeg vil godt tage imod den. Det vil være dejligt. Ja. Tak for det. Har I gave med os? Det har vi da. Hvad har I med? Vi drikker også hans. En Nintendo Wii? Ja, that's nice. En Xbox. Til prinsen. Prins Henrik fik en ekstra. Så har fået den nyeste spil, hvor man laver vin. Nintendo Wii Winemaker. Så skal han Nintendo Wii. Så skal han stå derinde og trampe i vinen, så skal han spænde de der controller på hans fødder. Og stå og trampe. Hopdogs, de er købt i Netto. I Netto? Ja, i Netto. Og
står lige ved siden af, Og det er af prinsens vin. sammen med prinsens vin. Og det er simpelthen fantastisk, fordi vi ved, at prinsens hunde elsker hotdogs. Ja. Mæsker det i sig. Fantastisk. Ja, vi åbner. Er du på den? Og han skal bare åbne. Det er godt. Tillykke, Henrik. Tillykke, Henrik. Tillykke til danernes ene rigtige konge. Tillykke, kong Henrik. Du er vor konge. Mere jazz! Mere jazz! Louis. Er det du vil sige til kongen? Eller hvad? Det er til kongen. Det er til kongen. Og jeg tror, han vil flytte. Tillykke til Henrik. 75 år, det er sgu gammel nok. Tillykke! Tillykke til festivalen. Blandt venner er du jo konge. Tillykke, prins Henri. Salut og bon anniversaire. Henri. Tillykke til prinsen.